Jeg mødes med folk til dialogkaffe. Uanset om det er racisten eller humanisten eller folk fra Sønderjylland eller København, så har de alle sammen det til fælles. De mener alle sammen, det er de andre, der starter. Det er de andres skyld, og de andre må gøre noget. Dialogkaffe handler i høj grad om, hvad man selv kan gøre. Hvordan man selv kan tage et personligt ansvar for demokratiet. For kampen for demokratiet kan ikke udliciteres til sidemanden. For at kunne skabe en meget stærk demokrati, så kræver det faktisk også noget uddannelse. Det er derfor, højskolerne, friskolerne og efterskolerne har en rigtig vigtig rolle, fordi det er der mødet sker på tværs af kultur, religion, sociale lag. Det er der, vi lærer at være kritisk tænkende, men også give plads til uenighed.